Hvad så det her alle sammen? det var det mærkeligste nogensinde. Hvad så det alle sammen? Hvad så det alle sammen? Det er Kobita Sanufi her, og vi spiller noget Tea Party. Eller vi spiller ikke vores. Tea Party. Det skal siges med sådan en britisk dialekt. Det er da det, der skal. Ej, det var tæt på, at jeg lige overtukkede dig der. Tukkede. Ja. Overtuk. Rushmit. Sure thing. Jeg kan ikke stave. Ja, jeg er ikke så fan af de her store maps, sådan fordi at der er så mange med, ikke, på hvert hold, og man kan slet ikke koordinere det. Nej, nej. Overhovedet ikke. Er der en iron generator her? Okay, nej, der er en, der har et egg cover kit, som er begyndt at cover vores æg. Der er vist kun ét, faktisk. En iron. Jeg vil sige, det er jo heller ikke optimalt. Nej, overhovedet ikke. Og har han det opgraderet den? Det har han dog. Jeg har 16, det må være fint lige nu. Jeg skal bare lige have nok til et eller andet. Noget armor måske. Okay, ham der, han er utålmodig. Men han forstår ikke det der med, at vi ikke har haft mulighed for noget som helst. Jeg tror bare, jeg køber sådan her. Jeg tror ikke... Jeg har bare købt armor, men jeg har ikke rigtig mulighed for andet. Et svær har du ikke det? Nej, overhovedet ikke. Har du købt det til 32? Nej, er du syg? Jeg har bare købt det til træsvær. Ja. Orange har mistet deres allerede. What the fuck? It's going on. The fuck is going on? Oh, vi ligger nummer 1, Kove. Hvad nu? Kig på listen. Oh, snappy webby. Øj, hvad sker der lige for ham der skin? Han er bare teknobajer jo. Hvad er en teknobajer egentlig? Det er et eller andet mærkeligt, ikke? Er det ikke sådan en mokai og sådan noget? Ja, det er nok. Altså, jeg drikker ikke, så det er ikke... Jeg ved det ikke. Jeg er ikke den rigtige at spørge i hvert fald. Nej, jeg tænkte bare sådan, du bruger det der udtryk. Jeg har bare hørt det. Jeg synes, det lyder sjovt. Jeg kan godt lide det. Kan du godt lide teknobajer? Det ved jeg ikke. Kuba, nej. Jeg skal bare lige bruge et stykke. Bare op i længe. Du tog mere end et. Ja. Jeg kunne godt se det. Okay. Her, kom og tag mit træsvær. Kom og tag min træsko, du lugter lidt af sutsko. Andreas, det gør det faktisk ikke. Jeg har faktisk sutsko på lige nu. Jeg har faktisk også sutsko på lige nu. Jeg har altid sutsko på. Det er helt rart. Jeg kan godt lide sutsko. Der er virkelig ikke noget bedre end sutsko. Gider du lade være? Men jo, der er noget bedre end sutsko, fordi sutsko, ikke? I længden, mine, de kommer altid... Læs lige, hvad jeg har skrevet. Wow, du er en nerd. Alert. I længden, ikke, så kommer sutsko altid, og det ved man bare. Sutsko kommer altid til at lugte af popcorn. Nej, det gør hvorfor lugter du til din sutsko? Nej, det gør jeg heller ikke, men jeg kan lugte dem helt heroppe. Ikke dem nu, fordi dem nu, de er ikke begyndt at lugte endnu, men normalt. Så hver gang jeg har sutsko, så er de sådan døde efter sådan et par måneder, og så lugter de bare popcorn. Cool story, bro. Jeg skulle lige til at sige true story. Men altså, den mærkeligste oplevelse nogensinde vi har. Det er nok den mærkeligste samtale vi har haft. Det tror jeg ikke. Meget længe i hvert fald. Ja, fordi jeg kan huske noget om en vis Ronaldo vi havde på et tidspunkt. Andreas, den bringer vi slet ikke op. Er vi på vej ind til Mette? Hvis I vil have at jeg skal fortælle den historie, så like videoen. Når vi 3 likes, så nej. Så skal I lige smide 300 mere, og så kan man overveje det. Fint. 300 likes, og jeg fortæller den bedste historie om Kobertis nogensinde. Ja, det blev hurtigt akavet. Det var ikke på banen, det var lykkeligt glemt. Nej, det var ikke lykkeligt glemt. Nå. Jeg kan tydeligt huske det, Kobe. Okay. Der er en, der slår på mig. Det er sådan lidt irriterende. Specielt taget i betragtning af, at... Ja, men jeg skal nok tage ham. Jamen, der er ikke, jeg kan ikke lide det. Han mobber mig! Kan du ikke lide at tage ham? Oj, der er en der, han er fuldt tank, mand. Hvordan kan han allerede være så tank? Er han efter mig stadig? Han er ikke efter mig stadig. Hvad sker der, mand? Han havde næsten fuld iron, han manglede kun booties, tror jeg. Ellers okay, havde han fuld. Jeg er på vej til at dø, Andreas. Og så havde han også, hvad nu det hedder, det der. Jeg kunne ikke finde hjem. Diamondsvær. Kunne du ikke finde hjem? Vi er helt nede for enden. Jamen, jeg tænkte... Du er der da i live. Ja. Du er der der. Du er der der. Adidas. Det hedder der Adidas, ikke Adidas. Er de og deres. Du lugter lidt af numsegas. Er de og deres. Nej, Andreas. Det gør jeg ikke. Nej. Shit, Ose. Har vi tæt vores diamond?
Nej, men det ved jeg ikke, men jeg kommer i hvert fald tilbage til den nu. Det er okay. Helt 100, fordi jeg er der i den. Trouble. Det er ikke trouble mere. Shitose lugter lidt af mose. Altså, jeg lader bare dig tænde den så. Allabar. Sagde du det? Nej. Hvorfor ikke? Hvorfor sagde du ikke det? Det er muligvis det bedste spørgsmål, der er blevet stillet i dag, og der ikke blev stillet særlig mange, så det er faktisk ikke særlig... Hvad er meningen med livet? Jeg skal calm down. Jeg ved ikke, hvad der sker her. Jeg kan bare rappe, jeg kan gøre det. Nej, Anders, det kan godt være, du tror, du kan rappe. Det kan du ikke. Nej, det er fint nok. Gå væk. Skrid. Kan du opgradere den? Skrid og opgradere. Jeg kan ikke ramme den. Du bliver nødt til at gå ud af huset. Du kan bare trykke på blokken. Mm-mm. Du skal gå ud af huset, før jeg kan opgradere den. Andreas. Jo. Så tag dig også dem her. Så, og du køber ikke noget, du opgraderer. Opgrader. Det har jeg sgu ikke lovet. Opgrader. Men det lover du nu. Nej. Du kan ikke give mig 3 diamonds og sige, at jeg skal vende dit fucking kvarter. Det var kun 2. Okay, det gør det ikke bedre. Nej! Hvad nu? Det var en lyseblå, jeg troede, det var en cyan. Så vi løb bare lige ind i den anden dødens kys, og hun havde ikke noget, og jeg havde bare alt. Hun døde også, Andreas. Ja, det er jo sgu... Jeg ved ikke, hvordan hun døde. Men er de på vores ø nu? Nej, det er de. Jeg ved det ikke. Ham der, jeg kan ikke lide de her farver, de er så tæt på hinanden. Det er virkelig noget B. Og med B mener jeg, at jeg ikke kan lide det. Nice. Pink og purple har mistet deres. Og orange er helt ude. Pinky purple. Eller hvad? Eller har orange ikke været med? Jeg tror ikke, orange er med i det her spil. Jo, de har. Har de det? Jo, de blev elimineret med det samme. Eliminurt. Eliminurt? Hvad? Blev du spurgt? Om jeg blev eliminurt? Gay. Hey. Nu kommer der en orange mere, altså. De er jo... Orange er ude. Nej, undskyld, lyseblau. Men orange er ude. Troller for lyseblå, altså. Nej, jeg gider ikke det der troldenpræg. Jeg slår alle. Jeg er ligeglad. Du skal ikke slå mig. Har vi dækket vores æg til? Hvis vi ikke har, så er vi tabt. Jo, men... Skal du have hjælp? We have lost. Nej, vi har ikke, for du lugter lidt af gede ham. La. Godt, du kommer op, Kua, så kan jeg komme ned til Diamantos Generators. Så vi har... Manchester eller Smanchas. Jeg kan egentlig godt købe noget Obsidian. Jamen, det kan du da, Kua, det gør du bare. Her, du kan lige få... Jeg støtter gerne, det er en god sag her. Næ. Jo, 8, der, bum. Næ. Jo. Move, bitch. Get out the way. Get out the way. Gay. Jeg skulle ikke sige gay, det var get out the way, jeg ville til sagt. Ej, vil du ikke lade være? Jeg står lige og samler diamonds. Pas på ham der. Teknobar. Han er med os. Ja, jeg bliver bange hver gang, fordi jeg er blevet snydt en gang, og jeg bliver ikke snydt igen. Jeg var også lidt i tvivl med, at jeg valgte at slå på personen alligevel, og så vandt jeg alligevel. Også selvom det var en mad. Mad. Ikke løbe hurtigt, for jeg har jeg ikke noget. Jeg kan ikke gå på vandet, Andreas. Der er mange ting, vi ikke kan her i livet, men vi lærer ligesom at... Jeg kan ikke gå på vandet. Nej, nice. Det kan men du ikke. Jeg kan Anders andet. Din sang er lidt cancer. Jeg har aldrig forstået det der. Hvorfor bruger man egentlig det udtryk? Det giver ikke nogen mening. Et cancerudtryk. Det er det faktisk, hvis man skal bruge det i den, altså hvis man skal være i dens termer og fagudtryk. Hold nu kæft, ikke? Det er rigtigt cool. Så er det faktisk, så snakker jeg faktisk ikke lort. I virkeligheden, ikke? Så vil alle faktisk ønske, at de var ligesom mig. Buttet og mildt retarderet. Ja. Ah. Ja. Ja. Men nice. God, det er slet ikke noget at lave sjov med. Okay. Er det en af vores, der er ret godt tanket op her? Det tror jeg faktisk lige der. Der skal du vist ikke lige spille smart, vel? Eller langhåret, eller noget i den du. Nej. For vi har faktisk en, der er god. Lalalolo. Hvorfor lignede det bare, der var 30 stykker, hvad det nu det hedder, iron, og så der kun var 2. Det giver ingen mening. Absolutely not. De despawnede. Det lignede, der lå sådan en stack, og så var der bare 2, der lå sådan der, sådan, ja, det lignede. En stack, og så var det kun sådan 2. Ja, 2 stacks, altså. Nice, man, det er så prøv at det lignede, der lå en stack, iron, ikke? Og så var det bare en stake. Ej, Andreas, run. Seriøst? Ej, run. Run, og ham her, han løber faktisk, så det er rigtig sjovt banter, haha. Det er rigtig sjovt. Meget dit banter er ikke særlig godt banter. Hvorfor er det, vi bruger udtrykket banter? Det er virkelig, og så kommer du med dit udtryk, cancer, fordi det rimede. Nej. Jo, banter og cancer. Det er meget dårlig rim, men jeg mener. Nej.
Nej. Jeg synes faktisk, at man skal stoppe med at bruge det udtryk. Jeg bryder mig om. Ja, Andreas, jeg synes faktisk også, at du skal stoppe med at trække vejret. Jeg håber lidt, du falder en rundt sav. Det er til gengæld et fedt udtryk. Det kan jeg godt lide. Ved du, hvem der også kan lide det? I like that. You like that? Yes, I like that. Nice, også mig. I like it off your nipples. Yep. Nej, upassende. Oh, jeg taler før jeg tænker, og tænker før jeg taler. Du taler bare. Yeah. Du tænker slet ikke. Nej, på intet tidspunkt. I dit liv har du tænkt. Nå, men jeg samler diamonds. Bare sådan lidt. Det forstår jeg godt, Kåre. Jeg køber bare lige et diamonds hver. Skal jeg også lige købe den bedste buddha? Det tror jeg, vi lige gør. Køber du også til mig? Tomater? Nej, det er ikke lige mig, du. To tomater, rødt som blod, og en gammel guld og rød. Kan du få? For en krone? Nej. Du lugter af tissemand. Og ler. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger sådan nogle mærkelige ting, men det er måske, fordi det er ved at være lidt let. Klokken er ikke særlig mange, Andreas. Der er kun 2 om natten. Vil du have den et eller andet sted? I baglommen. I baglommen. Nej, det lød mærkeligt. Det lød faktisk rigtig mærkeligt. Nej, så mister jeg lige min diamonds. Nice. Ham der, han har blandt tårer op i næsen. Det tror jeg allerede, jeg har gjort. For jeg har lagget vildt meget der. Ej, det har vi snakket om. Oj. Jeg har brug for noget helfen inde i midten. Det hedder hilfe. Hilfe, bitte. Ja, du skal ikke forvente hjælp fra min side. Jeg er stadig ved at gear up. Gear up, gear up. Gear, gear up. Na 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 na. Kom da, gear up, gear up. Please fix it. Var det ikke konge? Du kunne godt lide mig. Det var det ikke. En gang kunne du. I hvert fald, inden jeg begyndte at synge det der. det er et godt stik tid siden så. Tea party. Da vi bare, lige nu giver vi bare op jo. Der giver ikke, hvorfor giver vi op? Jamen det er også dumt af os, fordi vi står faktisk ret godt stille, synes jeg. To be honest, honest. Jeg mangler bare diamonds, så er jeg ellers perf. Perf. Jeg har 7 godt apples. Perf McMurf. Jeg har 7 godt apples. Det er ikke så lidt. Nej, det er faktisk sådan 3,5 stik diamonds. Der er et helt hold her. Er det efter dig? Ja. Er de efter dig nu? Jeg fik lige taget den ene ud i hvert fald. Så kommer jeg over og tager den anden ud. Bare løb. Nej, jeg har personen. Har du? Altså, jeg har mistet 1,5 HP til de 2 personer. HPP. Altid PP. Du er god til at ramme, Ko. Ja, jeg skød en pil, Andreas, og ramte. Du skød 3. Den næste. Nej, jeg skød 2 i alt. Den næste ramte jeg så ikke med. Jeg ramte ham, mand. Jeg fik ham bare lige ud med et skud. Ja, fordi jeg havde gjort alt forarbejdet. Jeg fik ham ud med et skud, for du hedder sig. Andreas, jeg havde ikke knud. Den regnede du. Det var altså en lyseblå og ikke en cyan. Hvad? Det var en lyseblå og ikke en cyan, der var efter mig. Nå, så du tænkte bare sådan, nå, det er fint nok det der, og så blev du overrasket. Ja, så troede jeg ligesom, jeg havde mistet ham, og så... Så kom det behind on you. Ja. Det er der mange, der har gjort i årenes løb. Jeg skal ikke kunne tale mig om, hvad du laver i din fritid. Nej, men nu tænkte jeg, altså det var jo... Nej. Og det der er super pandamand. Er det en, Det er ikke vores. Det er ikke vores, det kan jeg godt fornemme. Han gør ondt. Bay. Kaldte du mig lige bay? Nej. Baby. Jeg spurgte dig, om det var bag i, han gjorde ondt på dig. Nå, jeg løb tør for mad. Det er ikke særlig godt. Det er ikke dumt. Davy, ja, vi er venner. Fint. I er ikke venner, vel? Jo, fordi han er på vores hold. Oh. Vi stod sådan her på, til hinanden, ikke? Vi lavede lige den der dik. Men alligevel, så slog jeg ham lige, og skulle lige være sikker. Jeg synes, det er pisse irriterende. Hvad er det, jeg vil købe? Det er dejligt svært. Hvorfor sagde jeg lige dik? Altså, ingen ved, hvad du... Chipmunk har lige taget en ud. Han er på vores hold. Monkey bongi. Nej, han er flunky. Nej. Jo, han er lidt flunky. Du er lidt flommet. Du er lidt lunker. Mads Junker. Har nogle flotte øjne. Ja, han har meget flotte øjne. To be totally honest. Witcher. Jeg skal lige tage pandamand ud. Pandamand, super pandamand. Super pandamand, kom her. Andreas. Super pandamand. Du er død, mand. Super pandamand, han var helt gearet op, og ham tog jeg bare lige ud. Bare lige sådan blop.
Okay, Andreas. Du ved godt, hvordan man tager en ud. Hvorfor bruger jeg så meget tid på ham Maximus her, altså? Lad os lige gå ind og tage grøn ud. Altså deres hold, vil jeg mærke. På date? Ja. Hele holdet på én gang, Kova? Åh, er du en playermus? Hvorfor tog jeg til fordelen, hvis jeg... Det var mærkeligt. Ikke officielt sent. Er du en playermus, Kova? Lad os lige tage de her grå ud. Hvor? Oh. Where are you now that I need you? Vi er inde i midt. Copyright strike lige der, for jeg lyder jo lige som... Det skal. En eller anden figur. Vi rammer pis godt begge to. Er du sindssyg, mand? Ramte du ham? Nej, jeg har ikke ramt ham endnu. Nej, det er han stadig. Men han er ramme der. Skal vi ikke prøve at tage... der. Jeg ramte også en eller anden. Skal vi prøve at tage deres æg ud? Jamen det der, det er orange. Er det orange? Så men, gider vi ikke rigtig, vel? Det er helt korrekt, Kobe. Men det er den eneste måde at komme derover. Jamen skal vi så ikke gå derover? Er det det, vi gør? Men har du en pickaxe? Ja, Diamond Efficiency 3. Diamond Efficiency 5. Jeg ved ikke, hvorfor jeg snakker så meget shit. Gør du ikke altid det? Hvis Jimmy Vardy, ikke? Han så mig, så ville han sige, you chat shit, and I bang you. Ikke nej. På den måde. Han siger, chat shit, get banged you. Hov, det var ikke en mate. Super. Jeg dør, tro mig. Jeg skal have hjælp. Du skal bare være med skjold. Human shield, kom. Sådan der. Døde han? Ja. Altså, der er ikke nogen props her. Banterous. Adventurous. Nej. Ikke det. To af dem, kun på tirsdag. 48. Nice. Og kamp i weekenden, ikke? Vent, er den her ikke tændt? Den er tændt. Jeg skal lige hurtigt have to diamonds mere. Har du to diamonds i til overskud? Hvad? Til pickaxe? Jo. Jeg kan købe den til dig. 1738. Jeg købte den til dig. Yeah. I'm like, hey, what's up? Hello, Kova. Hvad er det, du siger, da du snakker lort? Jeg snakker lort her til den her, Kova. Kova, jeg har noget til dig. Nej, jeg gider ikke have dit afbrugte svær. Jeg har brugt det, mand. Jeg har da kun leget med det et par gange. Altså, jeg dræbte nogen med det. Ja. Hey, jeg tog lige en god pickaxe. Ja. Vil du have den? Nej, jeg vil ikke. Jo, Kova, det er faktisk en god pickaxe, du kan få her. Du kan få den for en krone. Den her ligger der. Jeg har lige kastet den. Du tog den op, ikke? Jo. Jo. Og hende der, hun er vildt creepy. Nej! Hvad nu? Fuck noget lort, mand. Nå, de skyder efter os. Åh, jeg røg også ud. Jeg har ikke set den. De skider i opgangen. Jeg er nu ikke at spise min golden apple. Jeg har ikke et godt apple, vel at mærke, men der står også, at vores æg har givet os nyt liv. De er faktisk kun to tilbage på grå, så vi burde faktisk lidt have gjort noget ordentligt ud af det. Men de havde ikke engang noget armor på. Nej, vi er rimelig skrald. Du er rimelig skrald, Kova. Nej. Du lugter lidt af Hannibal. Du er værre end mig. Du synger hele tiden. Ja, jeg ved ikke hvorfor. Det er sing-along with Nufi, det her, altså. Men sådan er jeg bare til te-partier. Te-party? Den ville du have vidst, hvis du havde inviteret mig på te-party. Andreas, vil du gerne med på til te-party? Jeg giver. Kova, det der ikke, det er muligvis noget af det mest hakke-agtige, jeg nogensinde har hørt. Hvem er det, der tigger og beder om at blive inviteret på tea party? Jeg sagde bare, at nej, det har jeg ikke sagt. Jeg sagde bare, at du ville vide det, hvis du havde inviteret. Indirekt, Andreas. Nu har jeg inviteret, så nu burde jeg vide det. Jeg har kun inviteret, jeg har ikke inviteret dig ud. Der er aldrig kommet nogen reelt dato, så hakke. Kova, jeg har brug for et diamond. Nej, Andreas, prøv at se. Jeg har ingenting. Nej, og jeg har alting. Ja, så smut med dig. Du kan få halvdelen af mit kongerige, du kan få alting eller ingenting. Mush. Hvorfor står du og nikker? Mush. Det giver mening på min video. Mush. Andreas. Halløj. Mush. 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 Chokolade. Mush. Hvad betyder det der? Mush. Eller hvad? Det betyder gå din vej. Det er lige bestemt. Godt. Mush, Andreas. Nej, nu har du stået længe nok. Hvor mange diamonds har du, kom? Hvor mange tror du, jeg har? 20. Ja, mindre end det. Nej. Nu jo. Har du 20. Nej. Nu har du. Nej, nu. Jeg har 18. Så vent, så kan jeg sige, hvornår du har. Nu har du. Jeg har 19. Nu har du. Nu har jeg. Nå, okay. Overhovedet ikke kun 19. Nej, du har meget mere, du har. Nej, du ikke har, meget. Du har godt apple nu og sådan noget. Altså, du... Jeg kunne have købt et godt apple, det er rigtigt. Men... Kova kigger på stjernerne.
faktisk, det er ikke det, man kalder et spejl. Kun i mit tilfælde. Dødeste stemning i EU, altså. Du er muligvis bare den dødeste i EU, hvis du kan finde på den der måde, mand. Oh, great manta. Lad nu her. Du talker shit. Oh, vi mister Chipmunk 95. Nej. Jo, men han er tilbage. Han er tilbage, fordi vores æg har bragt ham til live. Det er lige det, det har. Har du, har du? Oh, der var en, der kom flying down from the roof. From the heaven. From the roof. Roof. Hvorfor gør du, god mand? Nogen skal jo gøre det. Det blev dig. Til synligheden. Nå, skal vi prøve at gå ud på en mission? Prøv at, du har sikkert alt muligt pis på dig, du har. Hvad nu? Jeg har et iron svær. Hvorfor har du det? Fordi du foretrækker bue, eller hvad? Ja. You are the weirdest man alive. Alive? Jeg tror også lige, at købe en bue. Og Chipmunk har lige slået en ud med, eller slået ned med fuld iron. Prøv, du behøver ikke kommentere alt, hvad der står i chatten. Men det har jeg da ikke. Jeg venter bare på, at du siger det der. Hvilket? Det er det lige står. Jeg prøver at skyde ham, men det gjorde jeg ikke. Kunne jeg ikke. Jeg prøvede at skyde, men det gjorde jeg ikke. Kan du bestemme det? Nej. Du kan ikke lige finde ud af, hvem du skal være i dag. Hej. Hej. Sonja, er det dig? Du er mærkelig god. Du er faktisk tak. Lidt en retard alert, dingerling. Okay, det er jeg ked af. Kan du tilgive mig? Her er retard alert, dingerling. Kan den her inden opgraderes, ja, den er fuldt opgraderet. Kan det ikke bare gå, man? Ja, jeg har brug for kun guld. Jeg opgraderer fuldt, og så bliver jeg dræbt, Andreas. Mener du det? Jeg er et dårligt, dårligt menneske. Jeg hader dig for det. Tak, jeg hvem hader dig. Hvem blev du dræbt af? Syg blå. Ja, grå. Nej, grå igen. Ja, ja, men altså, hvordan skete det? Okay, Andreas. Lad mig høre detaljerne. Okay, det hele, okay, det startede. Okay, vi har en der obsidian i, og han skal have lov til at gøre sit job. Ja, det hele, det startede fredag den 13. Der kommer en over nu. 13. november, Andreas, 2009. Kova, det var en kommer, fredag. Kova, dårligste tidspunkt at lægge, fordi de miner sig op, eller de piller sig op. Jeg nåede at se et name tag. Okay, må jeg fortælle min historie videre, eller er du fuldstændig? Ja, ja, fint. Jeg tror, jeg har den under kontrol situationen. Men det er grå. Du kan gå hen og tage deres æg ud, hvis det er. Jeg har kun et svær. Og det er en svær tid, jeg lever i. Fanger du den? Great banter. Han hoppede ned. Nice. Han er dum. Dum, dum, dum. Jeg mangler bare lige 10 diamonds, så jeg kan shit. Det er dumt at dø der. Døde du? Ja, jeg døde. Nice. Nice. Slå ham. Slå ham. Jeg fister ham. Nej, det gør jeg ikke. Fint. Jeg nåede ikke at fiske ham. Nå, han døde. Han er død. He dead. Nej, nej, Kova. Nej, nej. Jo, jeg skulle lige over til dem ud, jo. Ja, men det skal jeg også, Kova. Okay. I don't give a fuck. I don't give a fuck, I don't. Andreas. Jeg stopper. Ham der, han har briller på. Nej, hvor ser det sejt ud. Kig på ham der, Munchy Munch. Chipmunk. Ja. Prøv at kigge på ham. Han er virkelig nuttet. Han er nuttet. Jeg er ligeglad. Kova, han er nuttet. Jeg er ligeglad. Kova, han er nuttet. Jeg er ligeglad. Kova, hold din kæft. Jeg er ligeglad. Jeg er lige ved med at dø, ikke? Jeg døde lige halvt der. Kova, for helvede. Det er det eneste job. Så tænker jeg, at jeg måske lige skal give op. Ikke at misforstå med give op. Åh, oh, der hun kommer nu. Løb. Jeg løber. Jeg er også løbet. Hvordan kan du sige det en hende der ude af pandamand? Døde du? Ja. Jeg havde ikke spist eller noget. Ej, Kova. Man må aldrig krige på tom mave. Eller på tynd mave. Det lærte jeg på normer. Hvad måtte man ikke? Man må ikke gå i krig på tom mave eller tynd mave. Det lærte jeg på den hårde måde. Det lærte du vel på den bløde måde. Den tynde måde. Ja, det var lidt det, som sådan. Jeg var ringende ringe. Er den at jeg er i live. Jeg er i live. Live. Er du nogen blokke? Nej, jeg er ret stok. Okay. What to do, what to do.
du kan vente der det næste kvarter, til folk giver op. Altså, de finder mig ikke her. Det er helt sikkert. Især ikke, hvis jeg lige laver den der. Fuck, det er sjovt. Well. Jeg prøvede. Det var det eneste, jeg kunne gøre. Nå. Tak fordi jeg har set med. Farvel. Hej, hej.